himla coolt. Populært blev rammet for møder, koncerter, bespisninger af fattige og andre aktivister. Senere har de unge så været på Jagtvej 69, har kæmpet for at vise, at unge godt selv kan finde ud af at styre aktiviteter, at unge godt selv kan organisere tingene. Det er også en vigtig del af et demokrati, at der er plads til unge, og at man lærer unge selv at organisere ting, lærer dem at kæmpe politisk. Det var helt unødvendigt at foretage rydningen af ungdomshuset. Det var så tæt på, at man havde fundet en fredelig politisk løsning. Et flertal af politikerne på Rådhuset havde indset, at de måtte finde et nyt ungdomshus. Det holdt hårdt, men de havde indset det. Og de unge havde accepteret at forlade Jagtvej 69 fredeligt og få et nyt ungdomshus i Stevnsgade. Der manglede kun de sidste detaljer, for at aftalen kunne falde på plads. Den allerførste rettighed, som man kæmpede hårdt for, og som det tog flere år, før man opnåede det. Tænk, hvis man havde brugt de samme politiressourcer på at stoppe de ulovlige og farlige forhold på byggepladserne, som man nu bruger på ungdomshuset. Vi ved, at der er mange ofre for menneskehandel i Danmark. Kvinder, der bliver holdt indespærret og udsættes for voldtægt flere gange dagligt. Tænk, hvis man havde brugt alle de politiressourcer på at befri de kvinder.
Forhold også vigtigt, så du bare lade os beholde det. Måske tager det ud der. Ja, vi kan klockan är 8 liksom och jag fattar ingenting. Det blir skitoroligt liksom. Hvis jeg vil give dig godt råd, så skal du tage hjem og være et sted i et lejlighed eller et andet sted. For hvis du bliver ved med at være herude på gaden. Ja, precis. Väl 81. Var går du hen? Göteborg. Eller et andet sted. For hvis du bliver ved med at være herude på gaden, så om 2 eller 3 timer, så bliver du anholdt. Efter klockan 11 så blir man inte bara här ute. Så bliver jeg anholdt. Okej, men du vet. Og det gør jeg. Og det sætter vi næsten ikke at lave. Du vet vad spelreglerna. Husk det. Tack så mycket. Om 2 timer, så bliver jeg anholdt. Ja. Væk, så gæld dig væk. Okej, men du vet om 2 timmar då hoppas vi att vi inte ses efter det. Ja, det går. Ja, ja. Hæder 69!